ingen ved, hvor de kom fra. Fænomenet er blevet observeret over hele byen, men der er stadig ingen forklaring på det, vi så over Central Park i aftes. Det eneste, vi ved, er, at det er levende, og det bevæger sig. Men nu er de her. Vi bliver angrebet! Lad dig ikke nære af deres nuttighed! De er da flinke! Hør selv, din mega melbolle! Smølferne! I skal ikke lade jer forstyrre af lille mig! Wow! For søren, hvor det trækker, hva'? Der er intet som en kølig bris igennem min fortryllede fæstning! Jeg tror lige, jeg smølfede i min mund! Pas på! For i år... Hvor smølfen er vi? Bliver vi smølfød? Smølfød bunker! Smølfød! Ja, men du overspiller, ikke overspiller. Smølferne i 3D. Kom vi dem, der er smølfød? Der er da helt klart for stor afstand. Hvad stedet er der? Farvel, blå verden!